kan vi bare have hans liv. Ja. Men så, hvem vil du stemme på på valget? Jeg vil stemme på Enhedslisten. På Enhedslisten? Ja. Ja. Og hvorfor? Jamen, det er fordi det er dem, der er mest jordnær. Det er dem, der kæmper for de interesser, jeg har. Okay. Det er klart. Det er de svages forsvar. Okay. Så, jo. De svages forsvar? Ja. Det er Enhedslisten. Der er ikke nogen andre, som vil forsvare de svage, tror du? Det har jeg ikke lagt mærke til endnu. SF måske. Ja. Så, hvad med Socialdemokraterne måske og Radikale? De påstår, de gør det jo, men lad os nu vente og se. Jeg vil håbe, at vi får en helt anden politik, og den kan vi kun få ved, at vi får et stærkt Enhedsliste og et stærkt SF, der rykker frem og holder Socialdemokraterne og de Radikale i ørerne. Så kan det lade sig gøre, ellers ikke. Tror du, at Naser Khader kan hjælpe til måske? Ja, det er jo et godt spørgsmål. Det er jo det, alle går og håber på og tror på, og begge fløje appellerer til ham. Så jeg tror, han bliver et eller andet slags tunge på vægtskålen, ja. Okay. Men han er jo gennemgående borgerlig, det skal man ikke tage fejl af. Hvad synes du om Anders Fogh? Anders Fogh? Ja. Ja. Og hans politik? Jeg må jo sige, altså, de rige har jo ikke manglet noget, mens Anders Fogh har været der. Så det er, hvad jeg mener med ham. Han kæmper, han er klassekæmper. Han glemmer for de rige. Og dem, der har allermest, dem kæmper han for. Det har han jo egentlig gjort meget godt. Det gør han meget godt. Ja, for de rige. Ja, han arbejder godt for dem. Ja, det må man sige. Ja. Det kan man ikke tage fra ham. De rige? De rige, AP Møller og de der, der får skattefradrag. AP Møller? Ja. De har det godt alle sammen. De har det så godt. De skal ikke give for, ja, slippe for topskat og det hele. Ja. Det er så dejligt. Hvorfor tror vi, at vi er taget til Irak? Ja. Det er fordi, de tror, der er olie dernede, de kan slås om. Olie? Ja, og alt muligt, ja, andet. Men hvorfor siger de det ikke? Hvorfor de ikke siger det? Det er, ja, fordi, det tør de ikke. De tør det er ikke. Jo imperialismen, når den er allerbedst, ikke? Så Anders Fogh siger ikke, at jeg tager til Irak, fordi der er noget olie? Nej, han tager derned, for han synes, det er rigtigt. Og så er det for det, Bush har sagt, han skulle tage derned og hjælpe ham. Ja, Bush. Ja. Så der er et eller andet forbindelse mellem Anders Fogh og Bush? Jamen, de er jo potter panden for fanden, ikke? Det er lige før, de er brødre. De er brødre? Lige før, ja. Ja, bedste venner i hvert fald. Bedste venner, ja, absolut. Absolut? Absolut. Hvorfor skulle de være bedste venner? Hvad er der? Jamen, det er fordi, de har en fuldstændig samme politik. Der er ikke så meget at tage fejl af. De er jo de er så liberale, så det gør helt ondt, så. Og de er sig selv nærmest begge to. Alright. Ja. Jamen, tak for det.